20 years ago, Nick Parker endured what most men could not have lived through. Nu er der kvart i et, men først 20 minutter senere, da det lykkedes os at finde en længere og mere oprindelig version af Polanskis klassiker. Her er den, Vampyrernes Nat, eller undskyld, men jeg har fået deres tænder i halsen.